Hej, jeg hedder Christian, og i den her video vil jeg forklare sætning 2,1, som er sammenhæng mellem sinus A, cosinus A og tangens A, og de tre sider i en retvinklet trekant, som er de to kateter, A og B, og hypotenusen C. Hvis jeg lige klikker over i GeoGebra, så har jeg tegnet tre ting, to trekanter og en enhedscirkel. En enhedscirkel er en cirkel med centrum i midten af koordinatsystemet og en radius på 1. Den store trekant er en simpel retvinklet trekant, med, som vi kender den fra forskellige grundbøger. Og den lille trekant her er, hvordan man definerer sinus A og cosinus A. Det er det, jeg også skulle bruge enhedscirklen til. Fordi ved hjælp af enhedscirklen kan jeg være sikker på, at hypotenusen på den lille retvinklede trekant, jeg har tegnet her, er 1. Og så derved er sinus A den ene kateter, og cosinus A den anden kateter. Det der er interessant omkring de her to trekanter er, at de er så samme vinkler som den store her. Det ved jeg, fordi at de deler vinklen A, og begge to er retvinklede, altså de har to rette vinkler, og begge to har vinklen A. Og når to retvinklede trekanter, eller hvilket som helst andre geometriske figurer er ligedannet, altså har samme vinkler, så har de også samme størrelsesforhold. Det vil sige, at cosinus A delt med B's kateten på den store trekant er det samme, vil give det samme som sinus A delt med A-kateten på den store retvinklede trekant. Hvis jeg lige klikker tilbage her i Word-dokumentet, så har jeg skrevet det op på en anden måde. For det jeg lige forklarede var, at sinus A delt med A er det samme som cosinus A delt med B. Hvorfor det giver en delt med C, kan jeg lige forklare, før vi går videre. Cosinus A er nemlig B delt med C, som første eksempel. Og når jeg så deler det med B, så sker der det, at B går ud med B. Fordi når du deler to ting med hinanden, der er lige store, altså de to sammen, der deler B med B, så giver det 1. Det vil sige, at når jeg har delt det her, altså B ind i cosinus A, så giver det 1 delt med C. Og det samme gælder for sinus A. Fordi sinus A er jo A delt med C. Så når jeg deler A ind med A, så giver det også 1, altså 1 delt med C. Det jeg så har gjort lige her nedenunder, at jeg har omformet det. Ved at sætte B om på den anden side, og så gange det ind i 1, så har jeg fået cosinus A lige B delt med C. Det samme gjorde jeg med sinus A. Jeg flyttede A'et om på den anden side, og gangede det ind med 1. Så 1 gange 1, A gange 1, gav A. Så sinus A var lige A delt med C. Altså, i de her to eksempler har jeg isoleret cosinus A og sinus A. Når jeg skal forklare tangens A, hvorfor det er A delt med B, så bliver det lidt sværere, fordi tangens A er sinus A delt med cosinus A. Og det jeg lige har defineret cosinus A og sinus A til, er A delt med C og B delt med C. Det ser på en måde kompliceret ud, når det står på den her måde. Men når man skal regne det ud, hvorfor det er A delt med B, så er det sådan set meget simpelt. Fordi når du deler C med C, så går C ud med hinanden, og der kommer bare til at stå A delt med B. Derfor er tangens lig A delt med B. Det jeg så kan komme frem til, det er, at beviset, altså at jeg har hermed bevist, at sætning 2,1 er der hold i. Cosinus A er lige B delt med C, sinus A lige A delt med C, og tangens A lige A delt med B.